Hey, hvis du ser det her, så har du allerede vundet. Du er her, du trækker vejret, du har en telefon, så du kan se det her. Du har alle muligheder for at få en rigtig god søndag. Der er så meget at være taknemmelig for. Jeg kan komme i tanke om mange ting. Jeg er taknemmelig for, at jeg lige skal have en kop kaffe, inden jeg går i gang. Og jeg er meget glad og taknemmelig for alle de kunder, der kommer her hver eneste dag. Og jeg er meget glad og taknemmelig for alle mine dejlige medarbejdere. Så hvad med dig? Hvad er du glad og taknemmelig for i dag? Sådan en dejlig søndag, hvor det er sommertid nu. Det kan være, at vi skal lave en lille taknemmelighedsklub, hvor vi hver dag fortæller til hinanden, til os selv, hvad vi er taknemmelige for. Jeg lover dig, at det er underligt i starten, men jeg lover dig også, at det gør dig mere glad. Det er jeg slet ikke i tvivl. Jeg har gjort det længe. Så skriv i kommentaren, om du vil være med i en lille taknemmelighedsklub. Det kan være, at jeg bliver helt alene i klubben, eller vi bare bliver 2. Men ja, lidt er bedre end ingenting. Men bortset fra det, så vil jeg gerne ønske dig en rigtig dejlig søndag.